Ja, men velkommen tilbage til denne særudgave af Deadline, som jo som sagt har ændret navn til Lifeline. Nu skal det handle om teknologien og de muligheder, teknologien kan give os. Det skal handle om flytbare vægge og om let tilgængelig information. Og hvordan vil du ikke have det, hvis du i et hårdt sygdomsforløb kunne vågne op til udsigten til pyramiderne, eller udsigten til et rindende vandfald i regnskoven, eller måske udsigten til overfladen på Mars. Ja, den moderne teknologi, den kan give os rigtig mange muligheder i sådan et topmoderne sygehus. Det eneste, vi skal til nu, det skal handle om, hvordan nyheden om det topmoderne sygehus i Nordjylland, det har skabt både frustration og glæde i omverdenen. Så det er det, vi skal til nu.有権者諸君、私が富山光一である。諸君、この国は最悪だ。政治改革だとかなんとか改革だとか、私はそんなことには一切興味がない。あれこれ改革して問題が解決するような、もはやそんな甘っちょろい段階にはない。こんな国はもう見捨てるしかないんだ。こんな国はもう滅ぼせ。私には建設的な提案なんか一つもない。今はただスクラップ&スクラップ、全てをぶち壊すことだ。諸君、Ja, det er tydeligt, at vores nye sygehus, det skaber frustration verden over. De ser på os med misundelige øjne, og det er der rigtig, rigtig mange gode grunde til. Vores sygehus indeholder nemlig en utrolig masse intellektuelle faciliteter. Sådan. Blandt andet så har vi arbejdet med ideen om nogle flytbare vægge. Vi arbejder ud fra nogle idéer om, at vores sygehus, det skal være funktionelt, det skal være fremtidssikret, og det skal være fleksibelt. Og med et fleksibelt indre sygehus, jamen så er vi et skridt på vejen dermod. De flytbare vægge, de gør, at man ser mulighederne ved at kunne omdanne et rum frem for de begrænsninger, der er ved at have et rum, der er fastlagt på forhånd. Derudover så handler det jo også om et eller andet sted, at behovet det skal skabe rummet og ikke omvendt. Og til det, der kræver det selvfølgelig en administration, der gør, at det her sygehus det kan fungere. Og der har vi tænkt, at en 3D-model af sygehuset skal bruges som styring af driften. I de her forskellige vægge, der er der integreret en chip, som sender data til 3D-modellen hver gang en væg den bliver flyttet. Og det har sådan set to hovedfunktioner. Dels så styrer det driften og med til administrationen, men dels så kan den her model også gå ind og analysere fremtidige løsningsmuligheder og indretningsmuligheder, logistik. Og på den her måde så er vi et skridt foran hver gang, frem for et skridt bagud. Ikke nok med, at de her paneler de skal være flytbare, de skal også være interaktive. På den her måde så fungerer de som et praktisk element i hverdagen, både for patienter, men også for de ansatte på sygehuset. Det er slut med, at lægerne de skal bære rundt på journaler og røntgenbilleder. Det skal være muligt for den enkelte ansat at gå hen til hvilken som helst væg, hvor der nu er brug for det, og uploade data, hive data frem og bruge det i kommunikationen med patienterne. På den her måde så skærper man kommunikationen, og jeg kan sige, danner et basis for en bedre indsigt for den enkelte patient i forløbet.
Det er med til at skabe en bedre helingsproces for den enkelte patient via den her forståelse og indsigt i sit eget forløb. Derudover så kommer det også eventuelle sprogbarrierer til livs, når man har mulighed for at visualisere det her forløb. Det er ikke kun panelerne, der skal være interaktive. Det skal gulvene også være. De skal fungere som sådan en indbygget GPS. De skal kunne kende den enkelte patient eller pårørende og kunne vise vejen. Det er en sjov og en ny måde at bevæge sig rundt på sygehuset på. I og med, at vi arbejder ud fra en tankegang om, at sygehuset det skal være et mere aktivt socialt sted, så skal patienterne heller ikke på den måde være integreret på rummene. Så derfor så skal de jo have mulighed for at bevæge sig rundt i arealerne, og på den måde er det selvfølgelig rigtig, rigtig smart at kunne finde rundt uden at fare vild. Derudover, udover det praktiske element, jamen, så skal det altså også bruges til sjov og dynamik og leg. Gulvet det skal kunne bruges som underholdning ud fra nogle grundtanker om noget aktiv ventetid. Og dem, der har mulighed for det, og dem, der har lyst, de skal kunne deltage i aktiv leg på gulvet. Men udover det underholdende element, så skal det også kunne bruges i genoptræningsøje med. Det skal være en sjov og ny måde, både for personale, men også for patienter, at blive inddraget i nogle øvelser, der gør, at selve forløbet på sygehuset, det bliver en oplevelse. Noget, der er værd at huske, og noget, der sætter fokus på, på mulighederne frem for de begrænsninger, der er ved at være indlagt. Og det synes vi vil være en rigtig god måde at skabe lidt sjov og dynamik. I kan jo forestille jer, at gulvet det er en stor skærm, og så kan man hive ludospil op, og så kan man komme ud og spille ludo med de andre patienter på gulvet, hvor man selv er brikkerne, og på den måde blive involveret i nogle aktiviteter. Nu ved jeg ikke, om I har været ude og se det nye sygehus, men det første, man ser, når man kommer derind, det er et kæmpe, kæmpe stort springvand, som justerer sig efter omgivelserne. Der er farve i det, og så justerer det sig efter lyden i rummet. Sådan så, at når der er meget larm, så bliver springvandet større og filtrerer mere lyd. Sådan så, at der ikke er så meget ekko der i den store indgang. Og samtidig så filtrerer det også støven i luften, så det giver et renere miljø. Det giver en god dynamik i indgangen, og det er godt for miljøet. Udsigten på stuerne, den er personlig, og den er varierende. I stedet for at man sidder og kigger ud på den samme parkerede bil hele dagen, så drejer sygehuset rundt, sådan så at udsigten den ændrer sig i løbet af dagen. Og hvis man ikke har lyst til at kigge på det, der er udenfor, så kan man bare ændre det, fordi vinduerne, de er også paneler. Og på den måde, så kan du hive din personlige udsigt op. Det kunne være pyramiderne eller overfladen på Mars. Og det kunne også være den udsigt, du har hjemme fra dit eget soveværelse. Og tage et billede, og så kan du hive det op på vinduet, så du har din egen personlige udsigt. Og på den måde få en bedre fornemmelse af at være på sygehuset, så man føler sig mere hjemme. Og det er ikke kun udsigten, der er personlig. I og med at væggene, og loftet og gulvet, det er interaktivt, og det kan bruges som skærm, så kan du ændre udseendet inde på stuen også. Og på den måde, så kan man tage billeder af sit eget hus derhjemme, og så få det til at ligne på den stue, man ligger på. Man kan også få det hele til at ligne, at man er under vand, så man ligger nede på havets bund, hvis man har lyst til det. Og det kan selvfølgelig også bruges til at se fjernsyn på. Til sidst så har vi taget en tegning over hospitalet med, som er den her 3D-model, vi snakker om i starten, der holder styr på hospitalet. I og med at alting er flytbart, og alting kan flyttes rundt, så kan det hurtigt gå galt, hvis ikke der bliver holdt styr på det. Jeg kender godt det, når man har glemt sine nøgler et eller andet sted, man ikke kan huske, hvor de er. Det er rimelig træls, hvis det er en operationsstue til flere millioner, man ikke kan finde. Så har vi til slut en lille film, eller et interview med en tidligere patient. mahadsanid cabdinuur waa sharaf weyn bay ii tahay inaan caawi marti idiin ahay aan kasoo hugmayo magaalada Columbus ee Ohio. Waa magaalo qiimo iyo qaayo weyn u leh
ummadda Soomaaliyeed waayo badanaaba aad baad usoo dhaweysiin martida idin timaada aad baan ugu mahadsanahay inaan hada marti idin ahay mahad weyn waxaan uga celinaynaa maamulkii hore oo laga baqayay inay xukunka ku dhiga adaygaan ama dagaalo ama carqalado ay ka yimaadaan ee si sharaf leh u oggolaaday in lagaga guulaystay midda kalena waxa weeye mahad kalena waxaa iskale ummaddii abaalushay doorashada si sharaf leh ayay ku abaabuleen gaar ahaan si sharaf leh waxaan uga salaamayaa halkan ninkii maamulay amniga Aydruus. Ja, jamen tak for det indslag. Man får næsten helt lyst til at blive indlagt.